og velkommen til. Jeg er simpelthen for unlocket Tony Stark her. Og så håber jeg lidt, at vi måske kan få Iron... Nej, det kan vi nok ikke. Fordi der, ja, der er nye challenges, og de giver vel et par levels. Det er nok ikke nok. Hvilket er lidt ærgerligt. Men lad os lige kigge på det her. Vi kan starte med Wolverine-challengen her fra denne uge. Den står ikke her, eller hvad? Det gør den ikke. Den står herinde. Der. Locate a trash transport truck. Nå, det er den der, okay, det er det der PY, der kom sådan i starten af sæsonen op omkring pladsen. Man kan også se det på kortet der. Okay. Men vi skal have kister i Dooms. Vi skal have Kelsey Dirty. Står det her. Noget med at køre i bil fra... Jeg tror, det er bil. Ja, man kan køre en bil fra Sløbe til Caddy. Ja. Floating Rings i Coral Castle. Okay, den så jeg i går, hvordan der var den i Battle Lab. I Salty Springs, så skal jeg simpelthen ind i en bil, og så skal jeg køre igennem en Flaming Ring. Der sådan kom sådan en... Hvad hedder sådan en? Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad den hedder? Sådan en rampe, det jeg prøver at sige. Okay, og Make Start Robot Dance. Den er også nemlig bare nok en. Altså, skal man hack den, og så begynde at danse, så danser de med. Og skal man destroy en Gorgors. Det er en af de der... bosser der. Så det burde heller ikke være det sværeste. Okay, og den der også... Party, men hun skal faktisk kun smadre en. Jeg har frygtet rigtig meget, at man skulle ind og dræbe Wolverine 3 gange. Som man sådan også skulle ellers. Så det er dejligt, at man ikke skal det. Okay. Så hvad starter vi med? Ja, det kommer et andet på bussen, tænker jeg. Jeg tænker, at vi går bare i gang, og så må vi se, hvordan der vil ledes. Jeg har lyst til bare at lande i Sløbe, tage en bil og bare køre, men det får jeg ikke lov til. Tank er der ikke? Nej, det er der ikke engang. Nå, fuck for helvede. Han har bare kørt om der. Kan jeg det her uden... Det er den ikke. Den har ikke nok fuel, den her. Tror jeg ikke. Folk de kører bare. Men... Der er ikke, jeg tror ikke, der er nok fuel på den her. Jeg prøver at køre med, så ser jeg, hvad der sker. Man må godt fortsætte, nej! Mate! Man må godt gå ud. Åbenbart. Ej, men altså! Mate! Flash for Caddy. Jeg tror ikke, man skal gøre det uden at gå ud, jo. Hallo? Kan jeg få et pick up her? Hej! Hej! Nej, okay. Nej, nu er den væk. Ja, fucking ill. Jamen, god start, god start, god start. Kæmpe hacks til åbne kister. Okay, tak. Da, må jeg låne jeres rampe her. Tak. Mange tak. Hej! Sådan, vennerne! Fedt nok. Så fik jeg klar til. tæller det her? Så går jeg ikke på at hacke den, hvis jeg nu bare... får en af dem der andres til Boogie Bomb. Jeg har misset. Se, det er jo lidt... Der er jo lidt for meget overhånd der. Så kan det være lidt lige meget med min smart idé. Så hvad fanden der sker? Au. Smadret. Det er lige mit skilt, det her. Nej, din bitch! Nej, så over det med 1, 2... Ej, det er ufortjent. Det... Ej, må jeg ikke gøre, så stjæler hun mit kill. Men altså. Ja, fortjent, du dør, din bitch. Jamen altså. Okay, der var skal slippe for mange mennesker. Jeg fik en pistol. Det ikke. Lige drømme med loadout. Men altså, det er ikke en dirty bus. Det er en Coral Castle bus. Så skal jeg ned og finde ringen. Det bliver rigtig lækkert. Fint. Det var en. Så er der nok en deroppe også. Det var dårligt. Der rammer jeg ikke noget her. Som ingenting overhovedet. Åh, han er ikke død. Hallo.
Jeg rammer ingenting. Lige tag den. Tak. Good boy. Shotgun. Oh. Der var en her. Yeet. Okay, så den sidste. Ja, hvor ville den så være henne? Her? Ja. Okay. Yeet. Sådan der. Okay, så gør jeg. Så skal jeg lige have fundet en ny shotgun. Det var bare nok. Der er en guld XP coin. Det vil jeg gerne. Thank you. Med mindre er der robotter herude. Yeah, så kan jeg lige få en robot til at danse. Du skal ikke kravle væk. Nej, lad være. Jamen altså. Og yeet. Sådan der. Ja, det er fint. Så fik vi klaret den også. Der bliver det dernede. En anden ting, jeg lige kan fortælle. Nu er vi i gang. I går, da fandt Saki og jeg, eller Saki fandt det, hernede, ved om I så, dernede i kælderen i den bygning der, der er der sådan nogle nisser, man skal ned og besøge, og så får man 20.000 XP. Og ved siden af ham, der er der et kort, som peger fem steder på mappet, som viser, at der er, man skal defuse nogle bomber, og der er en i Sweaty nede under hotellet, og så er der en i Holly. Den er sådan deromkring. Så er der en i... Hvor fanden er den? Steamy. Den er her. En i Craggy, som er lige op under her. Under den bygning der. Og den sidste... Den er i Misty. Den er nede under broen. Og når man gør det, så får man også 20.000 XP. Og så kan man også... Så ned i salt. Lige omkring det... sådan herude et eller andet sted. Der. Der er der sådan en gnom, man skal smadre. Sådan en grå gnome, som er kort i hånden. Får du også 2.000 XP. Så det er alligevel 60.000 XP, man hurtigt kan få der ved lige at gøre det. Så hvis I ikke har gjort det allerede, så... Ja, så gør da lige det. Det er nemt XP. Der er en XP coin mere. Den plejer sådan, når jeg er færdig med de her challenges, så sådan en aften, så plejer jeg at gå under sammen med alle de der nye XP coins. Jeg plejer lige at finde dem sådan selv, men det... Ja, jeg har fundet et par stykker nu. Fucking hell. Det ved jeg ikke, om jeg overgår det der. Det er overhovedet ikke fortjent, men det er fint. Nej. Okay. Jamen, vi tager, hvad man kan få. Og det er måske et dumt begyndt at pikke nu, fordi jeg rammer ingenting, og så bliver one på mig lige med. Jeg fik der mig lige. Sådan. Ja, hun var lidt træls. Altså... Det var da ikke så smukt. Det var da ikke, men... Altså... Ja. Ja. Det var vel, hvad det var. Nå, we go again. Jeg kan ramme mit døde dog sådan her gang. Det må vi lige håbe. Det kunne også gå galt. Wait! Jeg tror, man er nede i boksen. Oh my... God. Men jeg går med her, men jeg har bare ikke noget musik på. Det er sådan lidt, jeg ved ikke, hvorfor jeg købte de her emotes. Fordi... Der er jo ikke noget musik. Og den, og så skal vi på køre. Så ved jeg ikke, om den registrerer lige snart, man er inde i Slurpy, eller man lige skal ud af bilen i Slurpy, og så ind. Sådan, vi skal lige ud ind. Okay. Jeg tror, jeg får en ven måske. Ja. Sådan. Det lyder til, at folk er glade, at jeg er ude at fight med ham. Hej. Jamen, jeg gør der ingenting. Hej.
Hallo! Mate! Ej, få dig liv. Jeg hopper alt dårligt. Ej, så spiller han bare sød, og så... Ej, man kan bare ikke stole på nogen i det spil her. Ej, en kant. Nej, nej, nej. Ej, jeg håber, du dør. Ej. Ej, så har man bare ikke noget liv, jo. Så spiller han her sød. Jeg lader være med at køre forbi ham, fordi jeg kan se, han er da venlig, ham der. Så lader være med at ramme ham, og så... Ej, det er lidt sur over det der. Ej, han har ikke noget liv. Ej. Oh my god. Ej, hvis jeg havde en Lambo eller et eller andet, så... Det var meget nemmere. Dengang der stoler ikke på nogen. Hvis der er nogen, der står på vejen og vil med, altså så dør de. De skal dø. De skal ikke med. Nu går vi også til noget smart, så vi har mere tid. Så... Vi parkerer lige... Her hurtigt. Lige fylder det sidste op. Fordi så starter den herover, og så starter tiden her. Og den der. Det er det meget smartere. I stedet for at starte den anden ende af sløbet. Sådan, kom så! Ja, det må da tælle nu. Ja da! Godt. Ikke flere køreture til Tony Stark. Han har fået nok. What? Nå, han... Åh, det er smart. Det er ellers smart, det der. Jeg kan godt lide det. Han stillede sig lige op på bålet, for så tog han damage, og så mister han boogiebomb-effekten. Det er smart. Jeg tror også, ham her han er en af de der, man kan smadre. Jeg tror meget, der er flere af dem. Som så giver 20.000 XP. Om den grå der. Ja. Okay, så han er flere steder. Good to know. For jeg fik ikke 20.000 XP igen. Ham der har jeg ikke nakket før. Det ville tænke på det gamle map, sådan så man død af det der. Altså det var voldsomt dengang. Hvad fanden? De er der flyttet plads, dem her. Hej. Oh shit. Vi nakker dem lige ind i det, fordi sidst skal jeg lege med dem her, så forrådte de mig fandme. Eller, jeg havde selvfølgelig nakket med en af dem i forvejen, men så ham den anden, han forrådte mig. Og det skal de betale for. Der vokser græs i huset! Det... Går vi i skolen til at kigge på det der? Det tror jeg, det er godt. De nakker hinanden. Det er jo faktisk det, jeg kalder en succesfuld third party. super. Ej, kill games, jeg får, hva'? Det kan man ikke klare over. Fedt. Nej, LMG er mere. Fri med mig. Den ramte ikke lige. Der var hun. Og du har Iron Man Shuni Beam til mig. Det var sødt af dig. Sådan. Der sad han. Hej. Hallo.
Ja, jeg stoler ikke på ham. Ja, men det er ikke min skyld, at jeg er touch issues. Det er faktisk en anden. Det er fra et andet game. Det er ikke din skyld. Det er godt for mig. Tak. Jamen, det er jeg ked af. Altså, hvis ham den anden i det andet game, han ikke havde været sådan kant, så kan det godt være, at jeg havde været sød ved dig. Men nej. Ej, det var måske også... Det var bare, fordi han stod på hardpeaks, så var lidt drille ham. Det er ikke meningen, at jeg troede, at han skulle tro, at vi skulle til at være venner. Fordi... Ej, det skulle vi ikke. Ej, ikke lige nu har jeg ikke kill games. Jeg synes rigtig, at jeg møder folk, fordi jeg går for challenges. Det går det derfor. Fordi jeg ikke lander i Stark. Eller jeg er dirty, skal jeg, så der mangler altså lige nogle kills, som jeg skal skaffe. Men ellers... Nu skal jeg jo det dirty. Fordi igen, kister, det er fuck off. Det tager vi et andet tidspunkt. Skål vi her. Okay, fair nok. Jeg tænker, jeg vil putte... Okay, yes, super. Da, jeg sætter en mig. Er ikke sådan nogenlunde sangen går? Det er træls. Wait, what? Jeg ved ikke, hvorfor kunne jeg ikke se ham? Det går ikke så godt for mig at dø, det kan jeg godt mærke. Nej, det er ikke lige mig. Det var en. Ja da. Jeg kan ikke ramme noget. Det kunne jeg tage rigtig smukt. Det er lidt uheldigt. Det snakker vi aldrig sådan om. Okay, nej. Ej, det var ikke godt. Nå, men nu slipper jeg for at lande her igen. Der er ja, ikke sådan noget chart. Der er muligvis to nemkild. Ja, det er... Ja, der er ikke nogen undskyldning for det. Det er bare mig, der er dårlig. Jeg tror bare, det er sådan undskyldning er. Nu mangler vi kister. Dem er igen fuldstændig glad med. Og så mangler vi de der gorgeous der. Og jeg har også en challenge fra sidste uge, hvor jeg mangler lidt smule damage med de der... Den dropper. Så det kan jo være... Hvis jeg får den pistol, får jeg 100.000 XP. Ej, jeg er stadig ikke i nærheden af 100 endnu. Men det er på vej. Okay, hvor fanden er den? Og han er ikke død. Tak. Åh, der kommer de. Folk er på vej til... Caddy. Stil er værd, tak. Nu skal bare dø. Jeg er ligeglad med, om han rammer mig. Dø. Ja da! Og jeg fik også det sidste damage med dem der. Det var nice. Hvor fucking er det? Oha, det var slet ikke tæt for. Fucking hell. Det er jeg slet ikke med til nu. Eller liv til. Okay, jeg troede den var under mig. Hvordan fanden ramte den mig? Nå. Endnu en XP coin. Jeg finder dem sgu alle sammen til. Der er ingen grund til, at jeg skal til at bruge et kort bagefter. Det er lige herinde, tak. Fuck, der var den røget. Det er ikke worth det her. Og der er flere endnu. Hvor fanden burde jeg? Der. Flere nu. Nå, dem... Ja. Yeah. Ja, yeah, nej. Dem kan jeg ikke lige finde lige nu. Åh, zone damage. Det glemmer jeg altid, den ting.
god. Så jeg kunne godt have ønsket mig noget mere raw heal her. Men okay. Sorry. Det er ikke mig, der har puttet den i spillet. Det er Fortnite, de skal have på. Så lad det være. Jeg forstår ikke hans mening med boogiebomben der. Hvis han rammer mig med boogiebomben, jeg kører noget shockwave op selvfølgelig. Ellers så giver det ikke nogen mening. Bloom. Det er selvfølgelig den vej, men altså. Fuck, nej, den gav kun en speed for det hele. Wait, vandt han? Nå. Så ham. Okay, det er fint nok, det er fint nok. Og det er dig, godt der mute musik. Jeg, lige før der var inde i lobbyen, der troede jeg, at min spil var fuck, fordi jeg havde det der mute audio på, men så kunne jeg høre en eller anden renegade dans, så gik jeg helt i panik og åh nej, hvad nu hvis? Ja. Det er jo ikke din bedste slutning. Men vi fik level 2 wins, det er fint nok. Og vi fik klaret alt ud over kisterne, som igen, det kommer, når det kommer. Og så fik vi lidt her, hvad fik vi? Noget glider, noget spray og nogle emoticons og pickaxen. Ja. Og hvor langt er vi i levels? Vi er næsten i 98. Og jeg mangler 2 daily challenges, som giver 20. Og den der med kisterne. Jo, det bliver nok forholdsvis snart, at jeg kommer i level 100. Det er lækkert, for jeg mister Iron Man. Okay. Nå. Ja, hvis du kunne lide den her video, smid den meget gerne et like og abonner på kanalen, så kan vi stå pris på. Ellers må du bare have en rigtig, rigtig god dag. Hej.